Velkommen til nye nyheder, der i dette afsnit stiller skarpt på Gavin! Mit navn er Frederik Odgaard fra Nye Nyheder. Endnu en gang velkommen til Nye Nyheder, hvor vi denne uge stiller skarpt på det svævende hoved. Gavin finder du ikke i Pakistan. For at finde det svævende hoved, så skal du til Sjælland. Du skal til Brøndby Øster. Og der finder du det svævende hoved. Brøndby rummer mere end grønlænder og påfisser. Men vi har også det svævende hoved. I dette afsnit med nye nyheder har vi et eksklusivt interview med Gavin. Ja, du har rigtigt. Gavin! Gavin, ejeren af det svævende hoved. Vi springer nu direkte til vores interview med det svævende hoved. Gavin, det svævende hoved. Første del af interview med det svævende hoved. Gavin. Hej Gavin. Hej. AKA det svævende hoved. Hvordan er det at have et AKA det svævende hoved? Jamen, det er bare mig. Gavin, du skal komme tilbage, Gavin. Gavin, hallo. Gavin, kom lige tilbage. Ja, tak. En medarbejder på redaktionen vil gerne stille Gavin et spørgsmål. Du. Ja, det er Lone. Er det Lone, vi er igennem på telefonen? Ja, det er Lone. Hej Lone. Du vil gerne stille Gavin det svævende hoved et spørgsmål? Ja, det er korrekt. Hvordan finder du tøj, Gavin? Det svævende hoved. Ja, det var et meget godt spørgsmål stillet af Lone. Jeg skal ikke bruge tøj. Velkommen tilbage til nye nyheder. Gavin, er dit hoved følsomt? Ja. Må jeg lige prøve? Gavin, kom. Nej. Det er Gavin! Nå. Gavin? Gavin, vi er ikke færdige. Interview. Nej, Gavin, du skal lige komme. Gavin, kom her. Forsvind! Han forsvandt. Hvor fanden blev Gavin af? Svævende hoved. Kom tilbage. Ikke hvis jeg når at forsvinde. Svævende hoved, nej! Hvor er det svævende hoved? Hvad øjenfarve har du? Vi kører. Velkommen til nye nyheder. Der er i dag til skarpt på grimme børn med langt hår. Jeg har ikke langt hår. Nej. Og grønlænder. Det er lige hvor. Det er spyttet. Er der spyt? Nej, der var ikke spyt der. Nej, overhovedet ikke. Der var bare sådan en. Brændende.